Cykellaven er noget særligt, fordi det er en kombination af, at man gør noget godt for andre, mens man gør noget godt for sig selv. Men det føles også særligt, fordi det er de færreste sportsgrene, og det er de færreste motionsformer, hvor man kan spille på den arena, hvor de største stjerner har spillet eller kommer til at spille lige om lidt. Det kan man på cykelnævnen. Man kører de veje, hvor Tour de France bliver afgjort. Jeg hedder Jens. Det er 4 år siden, jeg fik sklerose. Nu har jeg trænet mig op til at kunne være med her på cykelnævnen, og det er en kæmpe oplevelse. Og så er det også for mig personligt bevist for mig, at jeg rent faktisk godt kan nogle ting, som jeg for 4 år siden aldrig nogensinde havde turde drømme om, at jeg ville kunne opnå. Anden etape er på papiret den letteste. Der er kun én stigning, men hvilken en til gengæld? Fra starten i Cher Chevalier går det opad i 34 km. Først moderat, så hårdt, og til sidst tæt på toppen ekstremt hårdt. Galibier er det mest klassiske bjerg i Alperne i toursammenhæng, kørt helt tilbage i 1911, og det har både smadret og opfyldt drømme hos mange cykelryttere i årenes løb. I alt byder anden etape på 85 km og 1500 højdemeter, anden dagen i Cykelnerven 2019. Man kører på de veje, hvor de største stjerner i verden, ens idoler, kommer og kører for øjnene af millioner af tv-seere over hele verden. Det er noget særligt. Det er magisk, og det giver lidt gåsehud faktisk.